Der er den revnet. Vi er på vej til at revne. Det var godt, vi fik den gjort. Der er ved at være en revne i tandremmen her, så det kunne have været gået rigtig galt. Hvis den knækker, så stopper det hele med at køre. Man siger, det er ligesom den, der får motoren til at køre, men så vil stemmerne, de vil ramme ventilerne, fordi det ikke er timet, og så bliver det smadret. Og så får man et motorhaveri. Det skulle ikke være den første gang, det er sket på dem her. Så det er egentlig derfor, det her det er vigtigt. Det er lige så meget præventivt. De har jo skruet, jeg tror de startede med, at de må køre 240 eller 10 år tandremmen. Og det er noget, jeg lige skal dobbelttjekke, men jeg mener, det var 240. Og så gik det ned, fordi der var så mange problemer med det her. Så gik det ned på det halve, 120.000 km eller 5 år. Og vi har faktisk set helt, nu har den har kun kørt 90. Så det er, vi har set, hvor de ikke har kørt ret langt, og så er de fuldstændig stoppet i alting her, og olietryksproblemer. Det er simpelthen, det er så vigtigt at få gjort det her. Mange gange så kan man se, at der er stumper og stykker herinde. Det er ikke sikkert, at der er nogen endnu. Det er bare kun heldigt. Vi prøver at se op i oliestien, den sidder her. Ja, samtidig den kan være helt fuldstændig fyldt. Det drypper ned her, men det er den heller ikke, for der sidder lige lidt enkelte stykker deroppe. Men det er simpelthen her, hvor det stopper til, oppe i der, og så kan olien ikke få oliepumpet rundt, for den kan ikke suge det op. Så går tingene i stykker, ja. Der er den revnet. Vi er på vej til at revne. Så det kunne faktisk have gået ret galt. Det her, man ved aldrig, hvornår det her det ikke holder mere. Men det her, det er i hvert fald i tide, vi er kommet ind her. Så kommer der ikke olie over det hele. Det drypper en del her, vi sætter lige bundkarret ned. Ja, nu skal vi have taget alt det her af, så vi kan komme ned til knasterne og have fået forgården af og det hele. Så der er lige en masse her, der skal pilles af. Så let's do it! Det har jeg godt lige set, de der VW'er, de har lavet noget om. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror også, det var en gammel Mercedes. 450, tror jeg, den har kørt. Tror jeg, det er det, jeg har set. Det kan komme i tanke om. Sådan lige hurtigt fra hoften. Hvad siger du med udstødning? Det er lidt knasterne. Det er dem, der sidder og vipper på ventilerne. Det var der, du spurgte om tidligere. Hvis nu tandremmen her, den knækker, så går den op og rammer på dem her. Så kan de bøje ventilerne her i og lave en masse skade i. Nu skal vi have taget forgårdsdæksel af her. Så skal vi have linet den op og have taget det her af. I got blood of champion all in my veins. Turn up the city, turn up the city.